videre ned gennem Makedonien. Målet var søerne Prespa og Ohrid. Første station var landsbyen Nakolets ved Prespasøen. Her fik vi et forfriskende bad og hvilede os lidt. I de dage blev vi ledsaget af en ven og kollega fra Skopje med navn Gancho Paytongiev. De kommende dage tilbragte vi i Krani og Arvati, to maleriske og hyggelige landsbyer, beboet af toskiske albanere. Der kunne ikke være tale om at slå telte op. Vi blev budt velkommen i et rummeligt bondehus. Husets herre havde lavet brændevin hele dagen, så stemningen var høj, og nu skulle vi have noget at spise og nyde livet. Her mødte vi en helt anden musik end i Kosovo. En musikalsk tradition, der ligesom i Sydalbanien domineres af den flerstemmige sang. Hele aftenen sad vi i stuen og lyttede, fascineret af denne vokale udfoldelse. 2 solister sang teksten, mens de andre tilstedeværende støttede med en korbordun. Man kalder det at synge med ISO. Første solisten ledede sangen med en levende mimik og malende gestus. Dagen efter oplevede vi, at man også dansede til denne form for sang. Det var en kædedans, men det var kun de 2 forreste dansere, der udførte egentlige figurer, mens de andre slendrede fuldstændig passivt efter, som en slags bordun, ligesom i sangen. Til gengæld opviste de 2 fordansere en vældig aktivitet med energiske drejninger, bratte spring og dybe knæbøjninger. Hos de albanske muslimer er det skik, at mænd og kvinder danser adskilt i hver sin gruppe. Men her så vi dem også danse sammen. Og ikke alene det, for på et tidspunkt var der ovenikøbet en kvinde, som overtog føringen. Kvinderne dansede mere stilfærdigt end mændene, med små trin og mådeholdende bevægelser. Dansen foregik på tærskepladsen. Midt på pladsen stod den stolpe, som hesten normalt var bundet til, når den løb rundt i kornet. Men nu var høsten overstået, og man havde bundet et halmknippe og nogle blomster fast til pælen.
Da vi skulle rejse, blev vi fulgt på vej af den halve landsby og 3 sigøjnermusikere, der spillede på klarinet, harmonika og tromme.